Hej og velkommen til Strik og Snak. Strik og Snak, det er et lille segment, jeg har herinde på min YouTube-kanal, hvor jeg strikker et projekt fra start til slut, og hvor jeg har dig med maske for maske for maske. I denne her Strik og Snak, der skal det handle om en hue, og hvis du har set videoen, den her op fra sidst fra starten af januar måned, den handlede om om at designe sin egen hue, så vil du vide, at jeg har fået sådan noget enormt lækkert baby alpaka her fra Blue Sky Fibers, og der ud fra det garn, der vil jeg gerne designe en hue. Bare glasstrikker i rib, så jeg ved ikke, om man kan kalde det et rigtigt design. Men jeg vil i hvert fald gerne strikke en hue til min datter, ud fra den strikkefasthed, som jeg nu engang har fået. Og alle beregningerne af det, det kan du altså som sagt se i videoen fra starten af januar. Jeg har linket til den her under den her video her. Og jeg starter med en rib, så jeg starter med at slå op til rib. Og ja... Det er the old fashioned way. Det er den gammeldags måde i dag, fordi at min pin 2,5 3, den er knækket, min rundpind. Så jeg har været henne i min strømpepind og fundet nogle forskellige. Der er lidt pony, der er lidt Susannes, og der er lidt, hvad hedder det, Symphony for Knitpro. Så det er sådan en god blanding af forskellige træpinde, men de har samme overflade. Og det betyder ikke helt så meget, at det ikke helt er for samme mærke. Men dem strikker jeg på. Og du kan se her, jeg strikker rundt på 4 pinde. Jeg hader at strikke rundt med 5 pinde. Så jeg strikker rundt med 4 pinde. Og det er kun ribben, så jeg kan godt klare det, at det lige er på strømpepinde til at starte med. Men nu vil jeg vende kameraet. Og så vil jeg vise, hvordan jeg slår op til sådan en 2x2 rib. På en relativt let måde. Jeg vil ikke sige, at den er super let, det er den ikke, men den er relativt let. Det er ikke en af de svære, det er ikke en usynlig rib, altså med sådan en usynlig overgang, ligesom for eksempel denne her 1x1 rib her, der har sådan en helt usynlig overgang. Sådan en er det ikke, men den er stadigvæk rigtig fin, og den sidder rigtig godt. Så ikke mere snak, nu skal vi i gang. Garnet, jeg bruger i den her video her, det var jo som sagt Baby Alpaka Sport Weight fra Blue Sky Fibers. Og heromme bagpå, der kan man læse lidt om garnet. Det skal håndvaskes, og hvilken løbelængde det har, og alt det der. Så 50 gram på 100 meter. Og normalt, så strikker jeg jo i Peruvian Highland Wool, der også løber 100 meter på 50 gram, men jeg har absolut ikke den samme strikkefasthed. Det her, det virker meget, meget tyndere. Den måde, det er spundet på, ganske enkelt, og de fiber, som det er, som er alpakaen her. Normalt så strikker jeg, huer i Peruvian Highland Wool, der har samme løbelængde på pin 4. Men her, der skal jeg jo altså så ned på pin 3,5 for ligesom at fange den strikkefasthed, jeg rigtig gerne vil strikke med. Så nu skal vi have slået op. Og det er jo sådan en almindelig, det der på engelsk hedder en long tail cast on. Jeg piller lige den her af. Og det er det, vi bare kalder et almindeligt krydsopslag på dansk. Jeg klipper lige her. Super. Der var sådan en knude på, fordi det har været i et fed, og jeg har viklet det op. Jeg skal slå 76 masker op. Og det jeg gør, det er for at være sikker på, at jeg har garn nok. Så vikler jeg lige sådan her om min pind. Sådan relativt tæt på at stille 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Helt op på pinden med dem, ikke? Sådan der. Så meget garn bruger jeg cirka til 10 masker. Så siger jeg 20, 30, 40, 50, 60, 70, og så er det jo 76, så jeg siger bare 80. Og så siger jeg, at jeg vil gerne lige have et godt stykke at hæfte med. Og lidt, hvis det er, man ikke er helt sikker på, at man helt har garn nok. Så jeg tager ligesom sådan
20 cm ekstra. Sådan der. Og så er det her. Jeg skal jo strikke rundt. Og jeg slår op med en to ret, to vang. Og du kommer til at se alle 76 masker. Og jeg kommer også til, fordi den her den er jo filmet på den måde, som den er, så kommer jeg også til at vise nogle af dem i langsom gengivelse. Men allerførst, så viser jeg i realtid, altså helt almindeligt, og jeg gør det ikke langsommere eller noget som helst, men jeg forklarer lige, hvad jeg gør. Og så kommer den som langsom gengivelse efterfølgende. Når jeg skal starte mit opslag, så gør jeg bare sådan her. Jeg bryder mig ikke om at lave den der opslagsknude. Jeg laver den stort set aldrig. Jeg har faktisk først lært at lave den, da jeg begyndte at undervise i strik. Sådan der. Nu har jeg to retmasker. Nu skal jeg så have lavet to vrangmasker. Og vrangmaskerne, det er almindelige krydsopslag, jeg har brugt. Vrangmaskerne, det er også bare et almindeligt krydsopslag. Nu skal jeg lige se, om jeg kan være her for min strikkepind. For den er jo lang. Sådan der. Som man laver spejlvendt for at få en vrangmaske. Det her garn er så også bare mega, mega glat. Sådan der. Og lige nu så tænker du, at jeg kan overhovedet ikke se, hvad du laver, Charlotte. Det kan du heller ikke. Så det jeg gør nu, det er, at jeg slukker lige kameraet og tænder det igen, for jeg skal have det lidt højere op, så jeg kan komme lidt væk. Jeg er simpelthen for tæt på, fordi at, godt se, den kan ikke rigtig være her, den her lange pind. Det havde jeg glemt at tage højde for. Så jeg slukker lige og tænder igen. Nu kan det lade sig gøre. Og samtidig med, så vil jeg lige vise et andet lille trick her. For vi skal jo slå 76 masker op, så jeg siger 1, 2, 3... 4, 5, 6 og 7. For hver 10 masker, jeg slår op, sætter jeg en markør på min pind. Det gør det lettere at tælle. Og lige nu, jeg har snydt og slået 4 op, mens vi har snakket, for jeg skulle lige se, om jeg kunne være her. 2, 4, 6, 8. Så slår jeg altså lige to retmasker op. Det var helt almindeligt krydsopslag. Sådan der. Og du kan jo bare følge det lille i heroppe, så kommer du til videoen, der viser den der vrangdimmer her meget, meget bedre. Så se nu her. Jeg går bagom her i pegefingeren, henter tommelfingerens garn med igennem og trækker igennem. Og man er altså nødt til, når man gør det her, at holde på garnet, fordi at ellers så falder det af. Så jeg har stukket nedenunder her, holder på mit garn, henter tommelfingerens garn hen ovenover, går tilbage i hullet og ned. Sådan der. Det var to vrangmasker. Du får nogle flere. To retmasker. Og så kommer der to vrangmasker. Så jeg stikker nedenunder, garnet henover, trækker igennem. Nedenunder, uden at tabe garnet. Og trækker igennem. Garnet, det vil enormt gerne hoppe af pegefingeren. Det er ikke naturligt ligesom at have det liggende der over pegefingeren og skulle gøre en masse. Det er lidt ligesom om, at det ligger bare bedre på tommelfingeren. Sådan der. Nedenunder og ind i krydset. Hen over pinden. Og træk tilbage og igennem. Jeg vil sige, lige så snart man har den, så sidder den altså ret godt. Så er der ikke nogen problemer med den. Nu skal jeg lige tælle her igen. 2, 4, 6, 8, 10. Yes, så sætter jeg en markør igen. Sådan der, fordi nu har vi 20 masker. Sådan der. Almindelig kryds. Vrang kryds. Så det er altså at slå op til glat, det er over tommelen. Slå op til vrang, det er over pegefingeren. Og det er jo altså, hvis man strikker rundt. Hvis du strikker frem og tilbage, så er det altså lige modsat. Fordi så vender du arbejdet, så det, der er ret på retsiden, det er vrang på vrangsiden. Det giver god mening, når man lige siger det, men det giver ikke god mening før der. Sådan der. Og to retmasker, så tror jeg, vi har 10 igen. Jeg tæller lige for at være sikker. 2, 4, 6, 8, 10. Yes. Så sætter jeg lige en lille markør. Hvis man tænker, de der fine markører, hvor er de fra? Det er coconuts. Og den hedder vrang. Man kan tydeligt se det. Vrang. Ret. Det er ret tydeligt at se. Så jeg skal simpelthen lave to vrangmasker nu. Så jeg går over til pegen og ind under krydset. Og tager mit strikkegarn med tilbage igennem og strammer til. Ind under krydset. Tager strikkegarnet med. Trækker igennem. Og slipper. Glat.
to styks, en, to. Så hiver jeg lige lidt garn fri her. Rang, to styks, en, to. Glat, to styks, en, to. Og to rang, en, to. Og så tæller vi lige igen. 2, 4, 6, 8, 10. Sådan der. Og så er det jo to glat. 1, 2. Og to rang. 1 og 2. To glat. 1, 2. To rang. 1, 2, 2 glat, 1, 2, sådan der, så tæller vi lige igen, 2, 4, 6, 8, 10, yep, vi er ved at være i mål, og ja, jeg slår alle vaskerne op på en pind og fordeler bagefter, det gør jeg ikke altid, men det gør jeg, når jeg laver videoer, for jeg synes simpelthen, når man jonglerer rundt på videoer med alle de her pinde her, det er håbløst, og jeg er sluttet med 2 glat, så jeg skal have 2 rang. Sådan der. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, og 1, 2. Nu kan jeg ikke huske hverken, hvad jeg startede med eller noget som helst. 2, 4, 6, 8, 10. Godt. 2 glat. 1, 2. 2 rang. 1, 2. 2 glat. 1, 2. 2 rang. Ups. 1 og 2. Og skal vi lige have 2 glat mere. 1, 2. Nu tæller vi lige. Igen. Skal lige have det lidt ned her for at tælle. 2, 4, 6, 8, 10. Den er god nok. Sådan der. Nu har vi 70 masker. Og så skal vi have de sidste 6. Og vi starter lige med 2 vrang. Det er også dem her. De her sidste 6, de bliver vist i langsom gentagelse. Eller den her vrang her, den bliver vist. Så 1. 2. Og nu får du den lige i slow motion. Og så er glat. 1, 2. 2 rang. 1, 2. Og den får du også lige i slow motion igen. Og så har vi de 76 masker på pinden. Tada! Nu skal jeg lige have fordelt dem på pinden, og det er jo 76 masker, så jeg fordeler sådan, så jeg har 25, 26, 25. Så jeg gør lige sådan her. Først så skubber det hele ned her bagi, og så fører jeg lige 25 over. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9 og 10. Og i virkeligheden har jeg overhovedet ikke behøvet at tælle, for jeg har jo en markør. Den lader bare falde af. Og så tager jeg bare lige de næste 10 her. Og selvom jeg bruger langsom gengivelse, så bruger jeg ikke rigtig det der med at speede op i de her strik og snak. Det eneste, jeg kan finde på, det er for eksempel, når vi når til glatstrikken af huen, så viser jeg selvfølgelig rigtig mange omgange glatstrik, men jeg viser ikke dem alle sammen, fordi det vil være helt håbløst. Det vil blive en meget lang video. 1, 2, 3, 4 og 5. Det var 25. Sådan der.
Godt. Og skal vi lige have 26 på den næste. Sådan der. Og det er jo meget nemt igen, for jeg ved, der er 5 her. Sådan der. Væk med den. Så kommer der de næste 10, så har jeg 15. Og de sidste 10, så har jeg, 25. Og så tager jeg lige en maske mere, så har jeg 26. Og så er der 25 på den næste pind. Jeg kunne også bare tage 25 her og lade 26 stå. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad man gør. Det er bare fordelingen, fordi der er 76. Og 3 delt med 76, det er 25. Så derfor så bliver der simpelthen en enkelt gang nødt til lige at være lidt flere masker på den ene pind end på den anden. Sådan der, så mangler vi lige de sidste 10 her. Sup. Der var lige ved at tabe en maske. Sup. Og særligt her i alpaka, der synes jeg bare det værste, det er at tabe en maske. Lige her i opslaget. Sådan der. Godt. Så jeg er klar til at strikke, og jeg er godt klar over, at der ligesom hænger nogle markører. Det gør ikke noget. Sådan. Dem strikker jeg bare forbi nu her. Men jeg vil lige vise, hvordan jeg samler det og sikrer mig, at jeg ikke strikker skævt. Eller snor, det hedder det vel. Se nu her. Den ende, der er tilbage, den er faktisk så lang, som jeg gerne vil bruge til at hæfte med, så det passede rigtig godt. Og nu skal jeg til at strikke rundt, og jeg sørger for, at der ikke er noget, der snor her. Der kan man jo ikke sige, du skal sørge for, at alle dine vrangbobler, de peger ind af. Det siger man jo normalt. Det kan jeg jo ikke rigtig helt gøre, fordi at jeg har jo skiftevis ret og vrang. Så nu har jeg ligesom sørget for, at der ikke er noget, der snor. Sådan der. Og sådan der. Så samler jeg lige sådan her. Se, nu kan jeg ikke gøre noget. Og jeg har mit strikkegarn her, så det skal ligesom komme herovre bagfra, så jeg skal lige have tippet det. Sup. Sådan der. Godt. Der er ikke noget, der snor. Og det der, det er ikke min strikkesnor. Så væk med den. Der er ikke masser. Sådan. Og skal jeg være sikker på, at den her, den ikke begynder at sno nu. Det var den lige ved, for jeg var lige ved at tage den nedenom. Og så vil den komme til at sno. I forhold til, hvordan jeg har lagt det. Prøv at se her, jeg har fået filtret mig selv fuldstændig ind. Jeg åbner lige igen. Allerede ved, at man ved, at man har fået filtret sig selv ind, det er en indikation på, at der er noget galt. Så derfor, så lige så snart jeg har fået filtret mig selv ud, så tjekker jeg lige op igen. Der er ikke noget, der snor her. Der er ikke noget, der snor hen her. Og det her på hjørnerne særligt, jeg lige skal lægge mærke til, om det ligesom tvister en omgang. Og det gør det ikke. Sådan der. Og jeg har mit strikkegarn her. Jeg har min ende, der skal hæftes der. Bum, bum, bum. Sådan der. Sådan der. Så er det klar. Og så er jeg klar til at komme i gang med at strikke. Godt. Den her kan godt tåle at komme lidt op på pinden. Sådan. Og jeg skal starte med 2 ret. Og det gør jeg. Og så vil jeg lige vise dig et lille trick her. Jeg siger 1, og du får en pind lige øjet, jeg beklager. 2. Det var 2 ret. Den første omgang er altid sådan lidt træls. Og så strammer jeg ligesom lige. Prøv at se det, der sker nu, da jeg strammer den første maske. Og det betyder også, at mellemrummet hernede mellem, det bliver strammet. Sådan der. Og så er jeg ellers bare klar til at strikke 2 rang. Det bliver bedre. Om lidt, så får du ikke min pind i øjet mere. Det lover jeg dig. Sådan der. Godt. Nu tror jeg simpelthen, jeg vil gøre det, at mens at jeg lige strikker en par omgange rang her lige om lidt, så vil jeg starte med lige at fortælle lidt om det der med at strikke en ribkant. Ribben, den kan godt have det med at blive lidt løs her i denne her retmaske, der ligger her. Og den strammer du altså op ved, at du strikker en rang her. Og når du strikker den rang, så strammer du lige lidt, så kan du se, så strammer du også den her maske op. Det betyder, at, at din vrangmaske, eller din retmaske, den ikke vil stå og gabe, og du får en mere fast og spændstig ribkant.
Og det kan du se meget mere om i den video, hvis du følger den, der ligger lige her. Nu skal jeg passe på, hvor mange gange jeg siger det med at følge en video, for man kan kun lave link her på YouTube 5 gange i en video. Så. Sådan der. Ja, det var en vrang, så strammer jeg lige op. Og her den første omgang her, der strikker jeg slet ikke så hurtigt. Og det gør jeg lige netop ikke, for jeg vil huske mig selv på hele tiden, når jeg har strikket de her to ret og en vrang, og så strammer jeg lige op. Det er ikke altid, det handler om at få et projekt gjort færdigt i en hujende fart. Nogle gange så handler det også rigtig meget om at få det pænt og lækkert. Så. Yes. Sådan her. Så jeg siger altså 1, 2, der er to glat. Og så tager jeg den her vrangmaske her. Sådan. Og lige svipper den rundt her. Og så strammer jeg til. Den her ribkant her, den strikker jeg 3, måske 3,5 cm lang, fordi den er til lejerhuen. Og lejerhuen er 2 år. Og den skal bruges under cykelhjelmen. Og jeg vil gerne have, at den ligesom sidder rigtig godt, men jeg gider heller ikke, hun har en ribhue. Den sidder ikke helt fantastisk under cykelhjelmen. Det er som om, at den bliver, altså sådan en, der bare en rib hele vejen op, den bliver simpelthen træls for hende at have på under cykelhjelmen. Så nu vil jeg have sådan en her, der er helt glat strikket, og med en lille kort rib. Der skal jo en rib til ligesom at holde noget. Jeg kunne godt have lavet en foldet kant, men i og med, at den skal under cykelhjelmen, så synes jeg, at en foldet kant, den bliver for tyk og ligesom presser lidt på hovedet. Så nu får du pinden i øjet igen. Men det går over, ved du nu. Sådan der. Strammer til. Og når jeg skal i gang med at strikke glat strik inden så længe, så skifter jeg også til en tykkere pind. Og det gør jeg jo, fordi jeg gerne vil have min rib, den sidder dejligt fast. Og er lidt smallere end selve huen. Og for at gøre det, nu glemte jeg at stramme, sådan der. For at gøre det, så er det vigtigt, at man lige går op i pind, hvor man jo får en lidt større strikkefasthed. Så jeg går op på pind 3,5, når det er, vi er færdige med at strikke rib her. Se, jeg har ikke engang strikket en omgang, og det har taget 6 minutter. Sådan der. Det bliver en lang video. Det jeg gør om lidt, det er, fordi du skal ikke sidde og se, at jeg strikker vrang hele tiden i den her video her, eller retter vrang. Det er, at jeg vender videoen, og så den hedder jo ikke strik og snak for ingenting. Og så vil jeg fortælle lidt, for jeg har nemlig budt ind til, at I kunne stille mig nogle spørgsmål, som jeg vil svare på, mens vi har strikker live. Og spørgsmålene, de handler alle sammen om sådan noget med huestrikker. Så vil jeg give min bedste tip og tricks og råd. Sådan der. Hvis man nu glemmer en enkelt gang at stramme til på en maske, så gør det ikke helt så meget. Det er mere det der med, hvis man glemmer det sådan nærmest en halv omgang rundt, og bliver ved med at glemme det, så har det ikke rigtig den samme virkning, som at hvis man husker det hele tiden. Fordi så får man lige strammet sin rib op, og den der anden glat maske i kolonnen, den bliver rigtig fin. Og hvis nu strikket 3 ret, 2 vrang, eller 3 ret, 1 vrang, så igen, når du har strikket den første vrangmaske efter retmasken, det er den, du ligesom skal have strammet op. Nu tænker jeg, strikker jeg 3 vrang? Det gjorde jeg da, fordi jeg sagde noget forkert her. Sådan, så strikker jeg lige baglæns. Sådan der. Så får vi lige strikket ret her. Sådan. Og så, det er hele tiden i den her første vrangmaske her, efter retmasken kan man stramme op. Det er det, der gør, at den her, du kan næsten se, hvordan den her, den bliver lige strammet en gang. Shup, den smuttede lige om her og lagde sig rigtig fint. Og hvis du også bare generelt gerne vil have en lidt fastere strikkefasthed, så kan du sådan cirka på hver 3. eller 4. maske lige stramme det hele lidt til. Sådan der. Nu tror jeg, at jeg vender kameraet, og så vil jeg svare på nogle af de spørgsmål, der har været. Sådan der. Så er vi klar. Og jeg skal lige se, hvor jeg er i mit arbejde. Det var en vrang, jeg skulle til. Sådan her. Og jeg har jo fået en lang række spørgsmål. Og heldigvis er det her jo en rigtig lang video. Så jeg har masser af tid til ligesom
at svare på det, og nogle gange så er det rigtig rart, det der med, at man kan svare mundtligt på nogle spørgsmål, uden at det decideret er sådan, at man sidder og laver en teknikvideo, og at det bare er sådan lidt af en snak. Det kan jeg rigtig godt lide, og det er også derfor, at videoen den hedder Strikkersnak. Så nu skal jeg lige have en af de her mange markører ud. Hanne, hun siger, jeg har strikket en hue, og ribben på min hue, den er simpelthen blevet så slap. Hvad kan jeg gøre? Og det er sjovt, du lige siger det, for det er faktisk ikke så længe siden, at jeg har lavet en video her på YouTube. Og jeg linker til den, enten i det lille i her, hvis der er plads til mere. Her. Eller i et link herunder, der handler om at sy en lille elastik i kanten af sin hue. Og den der lille elastik der, den kan simpelthen være med til at holde huen på plads. Nogle af den type huer, som der rigtig let mister sin elasticitet, det er faktisk sådan noget huer som den her, der er strikket i alpaka. Alpaka, det holder ikke fasongen. Det har ikke nogen hukommelse, som et godt solidt uldgarn jo har, men de er jo dejligt bløde. Og jeg kommer også til at sy en lille elastik i kanten af denne her, så du kan også bare se med til allersidste video, men det kan jo være, at du sidder og ser med her, mens den ligesom lige er kørt, og så du ikke kan vente en uge på den næste. Så kan du se teknikken i den anden video. Ja, og det bruger jeg faktisk rigtig meget, det der med at sy en lille tynd elastik i ribben. Både på huer og i ærmer, i halskante og i bunden af mine trøjer, sådan, så de ligesom sidder ordentligt. Men allermest i huer, rigtig meget i kanten på strømper. Og jeg bruger det der tynde strikkeelastik. Jeg strikker det ikke med en. Det kan godt være, det er meningen, man skal det, men det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror, meningen er, at man skal sy det ind. Og det jeg gør, det er ligesom, at jeg syer ind på vrangsiden, men ind i de masker, der er retmasker. Og det er jo en helt gennemsigtig, tynd tråd. Nogle gange så ligger jeg tråden dobbelt og tredobbelt. Og nogle gange så får jeg også fat i en lidt tykkere tråd, men jeg synes faktisk, de helt tynde tråde, det er de bedste. Fordi man kan jo ikke hæfte de her tråde her. Man er nødt til at slå knuder på. Og der synes jeg faktisk, at knuderne virker mest usynlige i det tynde, også selvom jeg har bundet det tredobbelt. Inden da jeg binder min knude. Så nu kan I se, nu kører det med min rib her. Så det er et af mine bedste tips til, hvis den er blevet lidt slap. Nogle gange, så kan det også hjælpe bare at vaske huen. Og så bliver det helt godt igen. Eller give den en gang damp. Der gør du det, at du holder dit dampstrygejern. Det fyrer du op for fuld power og selvfølgelig fyldt vand. Og så holder du det 10-15 cm over dit strik, og så fyrer du ellers bare det her damp ned ud over dit strik. Altså ikke sådan en stråle med vand, men med damp. Det er dampfunktionen, du skal bruge. Ikke noget med at sprøjte og gøre det vådt. Bare brug dampen. Og tutter du lidt med hænderne, ligesom at puffer din ribkant på plads, og så lader du ellers bare ligge der og tørre op. Og så har ribben fået sin, sin form igen. Og så, så har jeg fået et spørgsmål mere. Det var ligesom, det var det. Mette, hun skriver, hvordan vasker jeg min hue, hvis der er en pong på? Det kan være ret svært, fordi det er ikke alle pongponger, der helt kan tåle at gå i vaskemaskinen. Det kan du læse på pongpongen der, men det kan du selvfølgelig ikke læse, hvis det er en købt hue. Men jeg vil gøre det, at jeg vil vende rangen ud, så pongpongen ligesom er inde i huen. Og så vil jeg, lægge det ind i en vaskepose, der er en lille vaskepose, så den ikke ligger og skulper rundt. Og så vil jeg bare vaske den på uldprogram, ligesom jeg normalt vil, altså sådan som garnet siger. Og tage den ud, og så skal den jo ligge og tørre. Og jeg vil faktisk tage min føntør frem. Nu har jeg ikke en føntør, men hvis jeg havde en føntør, så vil jeg tage føntøren frem, og så vil jeg føntøre pongpongen, sådan så den bliver tør. Igen, pas på med ikke at komme for tæt på, sådan så den ikke bliver, brændt af. Og hvis du er så heldig, at det er en pompon, du kan tage af, så tager du bare pomponen af og vasker huen. Og så giver du bare pomponen en lille smule damp. Så bliver den frisk og fin igen. Jeg kan lige mærke, at jeg skal have flyttet en vrangmask her. Jeg synes, det var træls at støde på den her. Sådan der.
Jeg kan bedst lige at begynde med en ret, i stedet for en rang, når jeg strikker rundt. Jeg kan rigtig godt lide, jeg har strikket en del huer, hvor jeg har syet en pompon på, og det har jeg fortrudt så inderligt. Ikke pomponen som det dekorative, men jeg har syet den fast. Jeg ville ønske, at jeg havde gjort sådan, så den kunne bindes af og bindes på, og det er også derfor, jeg er så glad for den pompon, der skal på den her hue her, for det er jo sådan en, der skal bindes på, sådan, så den kan tages af igen, når man skal vaske huen, sådan, så man kan passe lidt bedre på det hele. Nu vasker jeg faktisk ikke mine huer særligt tit, men jeg damper dem ofte, og det var det samme, som jeg sagde før, der fylder noget damp i dampstrygejernet, og så fylder jeg noget, noget uldvaskemiddel, der hedder Rapture, eller Ecolan bare, den kan også sagtens få som neutral. Sådan en fylder jeg lige et par dråber af ned i mit dampstrygejern. Og det er sådan noget, der holder møl væk og utøj og alt sådan noget. Selvfølgelig ikke luser og lopper, men sådan noget, der går i garn, det holder det væk. Og det gør det også ligesom lidt frisk igen. Og så giver jeg bare huen eller en sweater. Den her sweater her, den er nok ikke blevet vasket i mange år. Den kommer ud og hænge en gang imellem. Men jeg vasker den ikke rigtigt, for den er ikke beskidt. Jeg vasker kun mit tøj, hvis det er blevet beskidt, hvis jeg har spild på det eller et eller andet, eller hvis der er kommet sod på. Jeg synes tit med sådan en hue der, hvis man lige har den liggende, og så smider man den lige ind i bilen, og så rammer den lige siden af døren, og døren er ikke lige blevet vasket på bilen i et stykke tid, og sådan noget, så får den sådan det der bilsmus på sig, så vasker jeg. Men ellers så gør jeg ikke rigtigt. Hvad hedder det? Så bare giv det en masse damp, og lad det ligge og tørre. Damp, det bruger jeg meget oftere, end at jeg vasker. Det slider at vaske, og uld er jo selvrensende. Så derfor, så, hvis der hang lidt sved og sådan noget der i, det gør ikke noget, fordi det renser den ligesom selv ud ulden. Det er rigtig godt at tage sit strikketøj ud og lade det lufte en gang imellem. Det har det godt af. Det er det rigtig godt af. Og hvad kan jeg ellers sige i forhold til det med at vaske en hue med en pompon? Ja. Man kan... Hvis det nu er sådan, at pomponen den er sort, og huen er hvid, så kan jeg være bange for, at pomponen den kan finde på at smitte af på huen. Så vil jeg absolut kun bruge damp, og så vil jeg, hvis der er kommet noget skidt på, så vil jeg prøve ligesom at fjerne det med nogle vatrundeller, hvor man ligesom har gjort dem våde, og så man ligesom dupper det, og prøver at få skidtet op den vej igennem, og det kan tage lang tid. Men det kender man jo fra sofaen, når man har spildt chokoladesofaen og sådan noget, der sidder og knattet rundt i det en hel aften, fordi man ikke har opdaget det. Samme procedure der. Og ja, det var erfaring, jeg talte der. Jeg har lige her efter julen fået skulle have rimelig meget chokolade ud af den sofa der. Så ja, og jeg kan ikke give andre skylden end mig selv, desværre. Det ville jeg ønske, jeg kunne, men det kan jeg ikke, for det er der, hvor jeg sidder. Totalt fast plads. Og det har noget at gøre med mængden af plads, man har til ligesom at sidde og strikke på. Så, men hvis du har et endnu bedre tip til, hvordan Mette, hun kan vaske sin hue med pompon, så kom endelig med det i en kommentar her under videoen. Det vil jeg sætte stor pris på. Så det var Mettes spørgsmål. Og nu skal jeg se, om der er kommet flere spørgsmål ind. Og så gik der... pludselig rigtig mange dage, inden jeg fik taget kameraet op igen. Og det har både været weekend, og jeg har været på messe, og Leia har været syg. Og ja, nu er jeg så klar til at filme videre på den her strikkersnak, der handler om at strikke den her lille hue fra start til slut. Og... som sagt, så vil jeg jo svare på en masse af jeres spørgsmål, fordi der er nemlig tækket rigtig mange spørgsmål ind i forhold til det her med at strikke huer. Og når jeg lige kigger ned, så vil jeg lige skal kigge ned i mine noter her. Inge, hun spørger inde på YouTube, kan man ikke strikke opslaget ind i stedet for, at det skal syes sammen? Og med det, der mener Inge jo selvfølgelig den der foldede kant, det kan man sagtens. Det kan man sagtens. Det jeg så ville gøre, det var, at jeg ville tage en tyndere pind, en rundpind, og så ville jeg samle op, altså simpelthen stikke den igennem de masker, der skulle, man ellers skulle sy dem ind i. Altså bare stikke dem lige igennem masken, som om at masken den var klar til at blive strikket. Ikke noget med at strikke en tråd igennem, men bare stikke den ind hele vejen rundt.
Og så vil jeg lukke af med en trepins aflukning. Og så bare, bum, så er det det. Og så har den sådan en lille fin lænkekant på vrangsiden, men det er jo inde på vrangsiden, så det betyder absolut ingenting. Det, der kan være ulempen med en sådan kant, det er, at den er lidt fastere. Den er lidt mere fast. Det kan også være en fordel. Altså, den kan være både en fordel og en ulempe, alt efter hvad det er, at du gerne vil. Hvis du gerne vil have, den ligesom skal have sådan et spring i sig, så er det en rigtig dårlig idé. Så skal du i hvert fald bruge en anden aflukning. Det kunne også være, at du samlede de der masker op, og så syede den sammen med åben maskesting, så den har lidt mere elastik. Men så synes jeg faktisk, det går hurtigere bare lige at syge den op med kastesting. Og jeg er jo en af de strikkere, der har det sådan, at ja, vrangsiden må rigtig gerne være pæn. Det må den gerne. Men man vil også gerne vide, at det er en vrangside. Så i forhold til sådan noget med lige at syge sådan en kant op, hvis det ikke, altså... Så de der kastesting, ja, de bliver synlige, de er ikke usynlige, men de er heller ikke grimme. Så for mig, der dur begge dele. Når jeg læser lige et spørgsmål mere, så siger Karin, følger du Roxanne Richardson? Hun har for noget uger siden lavet en video om huer, lidt ligesom din, og det er dejligt. Det pinlige er faktisk, at jeg følger hende, men jeg har slet ikke set, hun har lavet den video, og det er fordi, jeg følger rigtig mange, så jeg får ikke set alt. Sådan er det. Jeg får kun set YouTube-videoer, når jeg putter. Så der skal noget til for at følge med. Men jeg har faktisk lige set, hun har lavet en om snoninger, som der er mega fed. Og hun er rigtig dygtig, og hende skal jeg nok links til herunder. Hun er en rigtig god en at følge. Jeg har et par amerikanere, som jeg følger, og som jeg tit anbefaler at følge. Og den ene kender de fleste. Hun hedder Very Pink Knit. Det er også bare sådan noget teknikker, og det kommer en gang i ugen. Den jeg elsker at følge allermest, det er Patty Lyons. Det er slet ikke struktureret, der kommer en video i ny og næ, men hun er knaldhamrende dygtig. Et af mine helt store forbilleder, og en jeg har taget rigtig mange online kurser hos. Hun er ret fantastisk. Og så er der så Roxanne her, som jeg faktisk fik anbefalet at følge, fordi YouTube jo anbefaler en nogle videoer, når man ser nogle videoer. Så det er en af dem, at YouTube har anbefalet mig at følge. Og jeg vil sige, det er jeg rigtig glad for. Hun laver nogle fantastiske videoer. Jeg kan også godt synes, at nogle af dem er lidt lange og lidt kedelige. Men så kan man gøre sådan her. Det kan man også gøre på min. Hvis man ser med på telefonen, så dobbelttapper man lige en gang, og så kommer man 15 sekunder frem i videoen. Man kan også sætte videoen til at køre lidt hurtigere. Der er nogle ting, man kan med YouTube, der er fantastiske. Så ja. Så kommer der en anden en her. Det er Christina. Og Christina, hun spørger, virkelig spændende video. Det kunne jeg godt forfalde mig til at prøve. En af de udfordringer, jeg flere gange støder på, når jeg strikker, og det har ikke lige noget med huer at gøre, er omregningen af garnmængde fra et projekt til, hvad man ligesom bruger af forskellige garntyper. Er der et enkelt garnråd, eller er der en omregningsformular? Altså omregningsformularen, det er jo at regne ud først, hvor mange kvadratmeter skal du strikke, hvor mange kvadratmeter, når du har lavet din strikkeprøve, er det i forhold til, at så ganger, eller dividerer du ud med, hvor meget garn du ligesom har brugt på den her strikkeprøve her. Den bruger jeg aldrig. Altså, det gider jeg ikke. Jeg ser på, hvad et lignende projekt har brugt af meter i garn. Ikke i gram, men i meter. Så går jeg altså ind og ser på, der har brugt 9 nøgler Peruvian Highland Wool, der løber 50 meter på 100 gram. Så ganger jeg lige op. Hvor mange meter er det? Det er... ja... 900 meter, hvad hedder det, og så ser jeg så, når der skal bruge 900 meter, så finder jeg et garn, der, så finder jeg ud af at få købt 900 meter garn, og så køber jeg jo altid ekstra, og nu er det nemt for mig, for jeg får rigtig tit designgarn, så får det leveret ind ad døren, og så skal man jo ikke tænke så meget over økonomien, men når jeg engang imellem skal tænke lidt over økonomien, så er jeg altid for at handle garn på den måde i en butik, der, hvor man kan få garnet plomberet, sådan at man kan bytte det til en ny vare.
Og der er selvfølgelig noget udløbningstid på og sådan noget der, men det er også helt i orden, og det gør jeg, hvis det er et dyrt garn. Så jeg hellere have for meget, end at have for lidt. Og rigtig tit, så har jeg for meget, og så tænker jeg, at det skal jeg så også have ind og have byttet til noget andet. Og så tager jeg den ene time, den anden time, og så blev det pludselig sommer, og så blev det vinter, og så blev det sommer igen, og så kan det ikke rigtig leveres tilbage mere. Og så bruger jeg til noget andet. For eksempel en hue. Eller så forærer jeg det væk. Lige nu der har jeg en teenager i familien. Ja, det er hun jo ikke mere. Hun er over 20, så hun er ikke teenager mere. Men du ved, de små, de bliver ved med at være de små. Og hun er faktisk en af de store. Men det er så lige meget. Hun skrev til mig den anden dag. Jeg har begyndt at strikke, Charlotte. Og det er det sådan, at du har lidt garn liggende. Og det har jeg jo selvfølgelig. Jeg har lidt mere end lidt liggende. Michael han sagde til mig, kan hun ikke bare få nøglen til lageret, og så kan hun køre ud og hente det, hun vil have. Og lad os bare sige, at jeg har et netto-lager. Alle de spørger, om man ikke har lyst til at vise sin garnsamling. Sådan noget. Det har jeg ikke lyst til. For jeg har et netto-lager, der er proppet. Altså proppet. Og det er, fordi jeg har sådan lidt svært ved at smide ud. Selvom hvis man følger mig på Instagram og sådan noget, så ved man også, at jeg engang imellem leverer sådan en sækfuld af designrester til, til den lokale genbrugsbutik. Og det gør jeg jo, det gør jeg en gang hver halvår cirka, og så bliver det sådan en stor sækfuld. Og det er afhængig af, hvor meget design. Nogle gange, så fordi man har fået noget forkert garn hjem, så skulle det ikke lige være det, så skulle det være noget andet. Og andre gange, så fordi man har for meget tilbage. Og nogle gange, nogle få gange, så fordi at designaftalen er gået i vasken. Og ja, så er der andre, der kan få glæde af garnet. Så ja, teenageren, hun skal have garn. Og hun er ikke teenager. Hun kan selvfølgelig, hun vil rigtig gerne strikke noget petit knit. Et fantastisk sted at starte jo, fordi det er meget basic og meget ungt og lækkert. Og så vil hun også gerne strikke noget, hvad det hedder hun? Pop knit? Ja, det tror jeg. Vil hun også gerne strikke sådan nogle store, lækre, vamsede svætter. Så jeg skal jo selvfølgelig se, om jeg har noget kitsilk liggende. Det er ikke så sikkert, for det plejer jeg faktisk at bruge op ret hæftigt. Og hun er ret god til at bruge farver, så jeg er ikke bange for, at det er fordi, det er for farver, det jeg har liggende. Det er mere, om jeg har noget liggende, så det skal jeg lige have tjekket op på. Så det er jo fedt, at hun er gået i gang igen. Hun var også i gang, da de var yngre, kan jeg tydeligt huske. Så nu er jeg ved at være færdig med at strikke min rib, og så vil jeg lige vende kameraet om og vise, hvordan jeg skifter pind og strikker halv magic loop, fordi min pin er lidt for lang. Så nu vender jeg lige kameraet. Sådan her. Jeg vil lige vise, hvordan jeg måler min kant. Jeg måler sådan her. Og i virkeligheden, så er den ikke helt 3 cm. Men jeg har vurderet, at jeg synes, sådan, når jeg kigger på den, så har den præcis den længde, jeg gerne vil have, den skal have. Så nu skal jeg have det hele ført over på en tykkere pin. Og det gør jeg simpelthen ved, at jeg bare og nu skal jeg også til at strikke glat strik. Så jeg har fundet en rundpind her. Og det er sjovt, som den der pind 3,5, den bare altid er væk. Så nu har jeg fundet en i metal. Og nu skal jeg prøve, om jeg kan få det til at lade være med at sådan skrave mod bordet også samtidig med. Sådan her. Og jeg strikker bare helt almindeligt over på. Sådan her. Det bliver så fint. Det er mig, der siger klik, klak, klik, klak, klik, klak. Jeg kommer til at strikke med en halv magic loop, fordi den er lige lidt for lang. Men den er for kort til en hel magic loop, fordi at hunds omkreds er af en vis størrelse. Normalt ved magic loop vil der ikke rigtig helt være behov for sådan en omgangsstartsting. Men det får jeg brug for her, fordi at jeg hele tiden hiver i min wire. For ligesom at få ordentlig plads. Sådan der. Så blev den første ligesom strikket af. Og så hiver jeg allerede nu op. Sådan her. Så skal jeg have fat i garnet igen. Sådan der. Så er der mange, der siger, åh, hvorfor tager du lige alt det her med? Hvorfor beskriver du det sådan? Det er fordi, at de her strik- og snak-videoer her, de er også ting sådan så, at den knap så erfarne strikker, den strikker, der sidder derude og er relativt ny i strikkeverdenen, kan se, hvad der menes med, når man siger skift til en tykkere pind.
For jeg har siddet og undervist i begynderstrik, hvor pludselig så sidder den ene af pigerne, de strikker jo efter nogle opskrifter, de selv har valgt, så sidder hun og prøver at få, på at få myret sådan en noget tykkere pind ind i maskerne herover på den lidt tyndere pind, og det bliver så fast, hun ikke kan strikke det rundt, for der stod skift til en tykkere pind. Eller at de bare lige skruer wiren fri, og så skifter begge pinden. Hvis man nu strikkede rundt på sådan en wire med udskiftelige pinde nu, så er det kun den højre tip, at jeg skifter på den første omgang. Og så på næste omgang, så skifter jeg den anden tip. Sådan der. Så er vi snart rundt. Fordi at det er svært at trække de her små masker her op og blive til en pin 3,5 for en pin 2,5. Sådan der. Nu skal jeg sørge for at ikke lave hul herover. Og det gør jeg altså lige ved at stramme ind her med mine lange fingre og pegefinger, så det bliver klemt sammen. Det vil man også gøre ved Magic Loop. Hvis det står sådan ligesom og gaber, så får man sådan et synligt hul, kan man kalde det. På amerikansk, der siger man ladders, altså stiger. Det vil man få i kanten, når man strikker, hvis man gør det på. Sådan så der ligesom er sådan en spænding mellem wire og pin. Det gælder også, hvis man strikker strømpepinden. Sådan her. Så er jeg ved at være rundt, og normalvis, når jeg strikker Magic Loop, så vil jeg overhovedet ikke bruge omgangsstart, for jeg kan altid se omgangsstart er her, hvor jeg har min tråd. Men fordi at jeg kommer til at hive rigtig meget i min wire, så sætter jeg lige en markør på højre pin. Bup. Sådan der, så vender jeg. Og nu trækker jeg lige det hele op først, så den kommer op på den pind, jeg skal strikke med. Så skal vi lige se her. Sådan her. Og lige så snart den kommer op på pinden, så skubber jeg maskerne. Sådan der. Og så trækker jeg i den anden wire. Og så herhenne. Altid sørge for, at der ikke er noget, der står og gaber. Og så strikker jeg bare. Og når jeg sådan ligesom har strikket til, jeg synes, der ikke kan være flere masker på min pind. Det er lidt det, der er med halv Magic Loop. Sådan der. Så trækker jeg bare igennem. Og så strikker jeg videre igen. Sådan der. Og sådan bliver jeg bare ved med at strikke rundt, med at jeg lige strikker. Sup. Og hiver igennem. Der vil jeg sige, jeg har gjort det her på Prym Ergonomics, som jeg jo har anbefalet at strikke med, hvis man for eksempel har lidt gigthænder eller ømme hænder. Til den, der anbefaler jeg altså ikke halv Magic Loop, fordi wiren den er så tynd og lækker og egner sig helt perfekt til almindelig Magic Loop. Men det her halve Magic Loop her, hvor man hiver og slider i den hele tiden, der krøller den sig altså lidt sammen. Så. Der er addy-wiren her faktisk rigtig fin. Se, så nåede jeg også lige rundt her. Så nu hiver jeg lige begge. Bare lige sådan her. Så kan jeg lige få hævet op. Sådan. Og så kommer det altså mest til at være sådan her, at den bare er lang i den ene side. Det var, fordi jeg havde den jo delt til at være i to sider, men den er som sagt lige kort nok. Det er en 60'er, jeg sidder med. Nej, det er vist nok en 80'er. Men jeg synes, den er lige kort nok. Det kunne godt være, den kunne, men så synes jeg, der kommer de der gab, fordi den er for kort i lykkerne. Og så vil den lave de der hak herude, man ikke gider se på i hver side, hvor man har delt. Sådan der. Nu vender jeg lige kameraet om igen og svarer på lidt flere af de spørgsmål, I har stillet mig. Yes, så fik vi vendt. Og ja, Susanne hun siger sådan her, sådan en hel basishue på pin 4, sådan cirka, hvor mange masker til en voksen? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi hvad jeg skal have på pin 4, for den passer 52 cm, er slet ikke sikkert, at du skal have på pin 4, for at den passer 52 cm, eller hvor meget man nu er om hovedet. Der anbefaler jeg virkelig, at du går ind og ser min video, som jeg har lavet i sidste uge, der handler om at beregne sådan en basishue.
jeg synes selv, det er en rigtig fin video, og den har også fået fine tilbagemeldinger, på hvordan man sådan går ind og ser på de her ting her, hvad det er, man skal tage højde for, hvordan man lige skal lave en strikkeprøve, for at finde ud af, hvor mange masker man har på 10 cm, hvordan man lige ganger det hele ud. Og det er faktisk slet ikke så svært. Altså, det er det ikke. Jeg vil sige, det er ret nemt. Der kan de fleste være med, og det er sådan lidt basic matematik, og man kommer ikke ud over nogle af de regnearter, man har haft i folkeskolen. Og det er slet ikke noget så vanvittigt som Pythagoras, som man jo også bruger rigtig meget strik. Den skal du slet ikke bruge her. Du skal faktisk bare kunne gange lidt og dividere. Så kan du det. Og strik selvfølgelig. Og mål. Så. Og Anna, hun stiller et spørgsmål, der faktisk følger rigtig godt op på det her spørgsmål her. Hvor meget mindre i centimeter skal huen være i forhold til ens eget hoved, for at den sidder til, uden at den kommer til at sidde for stramt, og selvfølgelig heller ikke for løst. Så, og Anna, man siger, at man trækker 10% fra, når man strikker hue, der skal sidde til, når man strikker vand. Generelt, når man skal strikke noget, der skal sidde til, så trækker man 10% fra. Og det gør man ved at gange ved 0,9. Og hvorfor det? Det er jo fordi, at det er 90%, at man skal strikke. Man skal strikke den 90% i stedet for 100%. Så derfor 0,9. Yes. Så det var så matematiknørdet, det kunne blive her. Så bliver det heller ikke mere nørdet. Så man kan også bare huske på 0,9. Så nu kan jeg se, nu begynder mit hår at tørre om bagved med det. Jeg har ikke noget i dag. Jeg tænkte, I godt kunne tåle at se mig uden noget i. Så det er bare naturgrus for alle pengene. Der er altid sådan, min søster, hun er sådan, du har også bare fået krøller, min søster, hun er glathåret. På nær en lille tot om i nakken, der krøller helt sindssygt. Og mit, det krøller også helt sindssygt i nakken, og så en lille smule foran. Og hun er altid sådan, jeg har det bare sådan lidt, ja, men prøv at høre her, hvis jeg havde glat hår, så kunne jeg være fri for at komme noget i, når det skulle hænge løs. Det kunne også være helt fantastisk. Så, ja, jeg er mest til knold, men man kan jo ikke sætte det op, mens det er vådt. Og hvis man skal vente på, at det tørrer, så får man ikke filmet nogen video. Så. Og nu bor vi jo heldigvis i Danmark og ikke i Paris, så her i Danmark, der kan I godt tåle at se, at man er sådan lidt loose i det. Hvorimod, at jeg er helt sikker på, at jeg er sådan rigtig Paris' chic, så kunne jeg ikke komme på her uden først lige at have lagt en helt stor krigsmaling, sat håret og ryddet lidt op i baggrunden, hvilket jeg ikke har. Det her nede, det er en strikkepose. Op på knagerækken, der hænger der alt muligt, og herover der kan se papiret for min printer. Og hvis jeg filmede længere ned, ville det være håbløst, eller lidt mere til siden. Og jeg gad godt sådan at kunne dele sådan et Instagram-billede med, se min lækre arbejdsomgivelser. Men de er sgu ikke så lækre. Det er bare garn og rod. Bunker af alt muligt, der ligger klar til at blive filmet, og som der er strikket halvt, fordi det er brugt i en film her til noget undervisning af den ene og den anden art. Og så nogle gange, så får jeg lige hængt sådan en pæn strikkeprøve op. Jeg prøver på, at det er mit nye 2020, da jeg gerne vil have, at det skal se en lille smule mere kreativt ud herinde på mit kontor. Jeg overvejer faktisk også at bytte kontor med min mand, fordi der er bedre lys, men kontoret er meget mindre. Så det betyder jo, at jeg skal retænke en masse ting. For lige nu der har jeg også en lidt pakkestation herinde. Det er jo mig, der sender bøgerne ud, når vi sælger nogle bøger i ePublish. Der er min mands forlag, hvor jeg udgiver mine bøger. Så det er også mig, der ligesom er pakkestationen her, når vi sender nogen i webshoppen. Og det er altså ePublish webshop. Jeg sælger dem ikke i min webshop. Jeg sælger kun digitale produkter. Men når det så skal sendes ud, så er jeg også sådan lidt pakkeshop. Så det er lidt det hele. Redigeringsrum, pakkeshop, strikkerum, lager. Alt i et. Og det er ikke fremvisbart. Eller hvad man skal sige. Kønt. Der er mange, der tit siger sådan, jeg gad godt lige at hjælpe, og så kunne jeg komme, og så kunne det blive vildt lækkert. Jeg har sådan nogle gode veninder på det område, og en af dem, det er en af mine nye, kollegavenner. Vi er kollegaer på den måde, vi begge to er kvindelige selvstændige. Hun har online blomsterbinding, og vi sidder i sådan et lille netværk sammen med en, der også laver sådan noget. Jeg kommer ud til dig og laver en økologisk pizza i min stenovn til din fest. Hvad hedder sådan en? En gastronomi
tøs. Og hun laver sådan noget lækkert veganermad også, og sådan noget der, hvor man kan komme hjem til hende og være med på sådan en mor-forkælelse. Hvor man får sådan noget enormt lækkert veganermad og en time yoga og sådan noget vildt, vildt lækkert. Men dem er jeg i netværk med, hvor vi en gang imellem mødes og snakker lidt om det der med at være selvstændig og giver hinanden gode råd og fifer og bakker hinanden lidt op og deler vores succeshistorier og vores fiaskoer, for dem har vi jo også. Og det er jo forskellige firmaer og forskellige kundegrupper, vi har, og det er faktisk meget, meget sjovt. Og jeg kan sige, at hende med blomsterne, hun hedder på Instagram Flower by Seeker eller sådan noget. Jeg skal nok linke til hende og lige skrive det herinde. Og den anden, det er Det Lille Hus på Landet. Og vi har meget glæde af hinanden. Men Stine der fra Flower by Seeker, jeg tror det er Seeker, det er hendes efternavn i hvert fald. Men jeg husker ikke så godt. Jeg ser lidt, og så kender det, man kender det bare visuelt. Hvad hedder det? Hun kunne godt tænke sig sådan at komme og gøre noget, men hun har jo heller ikke set det rigtigt, vel? Jeg tror bare, hun forestiller sig sådan et par små nøgler romantiske garn, der ligger i en kurv i et hjørne. Hun forestiller sig ikke to papkasser med strikkeprøver, eller 180, er det så overdrevet, men sindssygt mange plastikbokse fra Jysk med garn i. Og fototilbehør til, når man skal tage et lækkert billede på Instagram. Strik, der ligger i store bunker. Der er halv og helfærdig, der er brugt til en video. Strikkepinde overalt. Ja. For ikke at snakke om papkasser med garn, der er blevet tilsendt for søde garnfirmaer, der gerne vil have, at man prøver deres garn af. Og det sætter jeg pris på. Ingen tvivl om det. Jeg kan bare godt lide, at man har lidt en aftale i hus først. For man kan godt føle sig forpligtet, og hvis det så er noget, ja, undskyld mig, noget grimt garn. Hvis de nu har sendt pastel, et eller andet sådan fuldstændig rådent base til mig, så er chancen for, at jeg kommer til at bruge det rimelig. Og nu ser jeg pastel, og så sidder jeg alligevel lige, men den her er ikke rigtig pastel, den er jo iset. Den er lækker, den er iskold og mega lækker. Men, altså, og den er også sendt sammen med noget andet, så den ramt rimelig godt plet. Men det der med ikke lige at kende den, man sender ud til, at man bare laver sådan 50 kasser, man sender ud til nogen, hvor man tænker, det vil de nok gerne. Det er ikke særlig cool. Der var de her, med de her pinde her, Nico Flex, der er et japansk firma, der har hovedsæde i Belgien her til Europa. Der var de meget mere fine, der skrev de til mig på Instagram og spurgte, må vi sende nogle pinde til dig, og kunne tænke dig at gå ind og se på vores hjemmeside, hvad for nogen du godt kunne tænke dig at prøve af. No strings attached. Og det kan jeg godt lide. Det siger jeg stort set altid ja til, hvis jeg kan se det noget, jeg godt kan lide. Men jeg siger også nej, hvis jeg tænker, det skulle ikke lige mig det der. Der er det nok bedre at finde en anden. For eksempel når de der med sokker, de skriver ret tit sådan nogle, så sælger de sokker. Altså ikke strikket sokker, men strømper. Og så kunne man vise det på sin Instagram, og så tænker jeg bare, ja. Men er der nogen på min Instagram, der gider at se på, at jeg har et par farvede sokker på i dag, medmindre de er håndstrikket? Ej, det tror jeg ikke vel. Eller noget cremeværk? Jo, hvis det giver god mening i forhold til, at man strikker og får tørret hænder, så ja. Ellers ikke. Nej. Så, og så er der en gang imellem, at jeg alligevel tagger mine billeder op. Jeg har lige lagt et billede op af Leia i sin anden hue, sådan en lille brun en, hvor jeg så har tagget de ting, der ligesom er. Og det er, det er sådan noget. Bare fordi det er ting, jeg godt kan lide. Det er ikke noget, jeg er sponsoreret af overhovedet. Men jeg tagger det, fordi at jeg ved, at folk de vil spørge. Så ja, sådan er det sådan frem og tilbage. Nu har jeg strikket en lille bitte smule glat her, mens vi har siddet og snakket. Og man kan allerede se, hvordan at den vokser og bliver større. Og den her hue hernede, den var alligevel ikke så lille, som den så ud til. Fordi sådan er det med den der ribkant, der når man strikker den, så man godt synes, det starter med at se lidt småt ud. Hvis det nu er sådan, at den bliver ved med. Og man tænker, når man nu har strikket sådan en 5 cm op på den, videre i glat, altså 8 cm i alt nok. Man så tænker, ah, det ser altså ikke helt ud, som om det passer. Så en rigtig god idé lige at få nogle lidt længere pinde på. Nogle pinde, der er for lange, altså ligesom det, jeg har på nu. Lige prøve den på. Hvis den så strammer, så er det jo så en ommer. Så har der været fejl i enten ens strikkeprøve, eller i ens beregninger. Det kan der godt være nogle gange. Jeg har faktisk engang målt en strikkeprøve, hvor jeg havde den liggende på låret i sofaen, så skrædderstilling var måske heller ikke helt stor nok. Men jeg havde målt den, det var, jeg har højst sandsynligt siddet sammen med nogle tøser, det kender I, og hygget sig og snakket og dyt, dyt, dyt. Og så lige med et målebånd målt den,
Og så, ja, den er fin, og så er det det, og så kører vi, og så passede lortet ikke, for at sige det pænt. Og så da jeg målte efter på min strikkeprøve, så havde jeg målt altså en hel centimeter forkert. En hel centimeter. Og en hel centimeter, det er altså fordi, det med, at du sidder på dit lår, i stedet for på en bordplade, låret det kurver en smule, meget åbenlyst, og så blev den altså en hel centimeter forkert. Det er sådan rimelig skidt, når man så skal regne en sweater ud, skal jeg hilse at sige. Det kører sgu ikke. Så nu prøver jeg lige at holde det her op her. Næste gang, jeg lige hiver i min rejer her, for at I kan se, hvad der sker. Fordi ja, det er jo ikke sådan her. Det er jo ikke, fordi jeg sidder sådan her og strikker. Det er en lidt dårlig arbejdsstilling. Men det jeg ligesom bare gør, når jeg sådan ligesom har strikket det, jeg skal, så hiver jeg bare lige. Og så ser det sådan her ud igen, og så kan jeg strikke videre. Tag den lige op og gør det en gang mere her om lidt. Nå. Der er flere spørgsmål, som jeg rigtig gerne vil svare på. Og Louise her, Louise, hun spørger: jeg har aldrig strikket på rundpind før. Jeg har kun strikket frem og tilbage. Er en hue et godt sted at starte? Det er det. Det er nok et af de bedste steder at starte. Fordi selvom du har strikket frem og tilbage, så har du så nok strikket ret og vrang. Måske har du bare strikket ret. Og så kan du lave ret. Du kan faktisk sagtens lave en hue, der er strikket kun i glatstrik. Og det er den jo. Den, som jeg strikkede i sidste uge. Det er ene og alene retstrik. Altså det, der så bliver til glat, fordi man strikker rundt og riller, når man strikker frem og tilbage. Og hvis du gerne vil strikke den, så vil jeg jo så anbefale, at, hvad hedder det, at du får lavet enten en god prøve, eller du bare ser lidt på, jeg kan huske de første huer, jeg strikkede. Og nu skal man jo være ærlig. Mens jeg gik på seminariet, strikkede min gode seminarieveninde og jeg rigtig mange huer, mens vi havde håndarbejde. Fordi at der var ikke rigtig nogen, der kunne strikke, og jeg lærte at strikke. Og så skulle vi så strikke huer. Og før det, jeg har nok strikket et par huer, men der er før seminariet, efter seminariet, før seminariet, der målte jeg ikke strikkefasthed. Efter seminariet, så begyndte jeg at få en forståelse for, hvorfor jeg skulle måle strikkefasthed. Og jeg har bare været sådan lidt, så blev det for stor, så blev det for lille, det var fint nok. Det gjorde ikke så meget. Det var ikke så vigtigt, for jeg strikkede ikke gigastore ting, og når jeg strikkede noget, så var det måske sådan lidt en oversized sweater, og så var den alligevel, sådan som man godt kunne have den på. Men den kunne nok godt have siddet bedre. Men med hensyn til huerne, så målte jeg ikke strikkeprøve. Og jeg strikkede heller ikke lige, måske helt på de pinde, der stod i opskriften. Strikkede heller ikke lige helt måske med det garn, der passede til pindene. Fordi at, ja, man var vel, jeg var lidt ung. Og det behøvede ikke, det var ikke fordi det ikke skulle være godt, men det behøvede ikke at være perfekt. Og jeg strikkede, fordi det var sjovt, og jeg strikkede, fordi jeg gerne ville have noget. Så en af de huer, som jeg havde, kan jeg tydeligt huske, og der var jeg lige flyttet til Nørrebro. Det var sådan en stor baggy en, og alle synes bare, fordi der havde jeg noget længere hår, noget mere hår, og fordi det var sådan lidt, jeg gik tit med det i sådan en stor knold, der så hang her om bagved. Hvad hedder det? Alle synes bare, den var da bare mega fed, den der hue der. Hvad de ikke vidste, det var, at jeg jo strikkede efter en opskrift, hvor det skulle være sådan en lille hue, der sat lidt til. Men fordi jeg så godt kunne mærke, at den blev løs, det kunne jeg godt mærke undervejs, for jeg har altid gjort det der med at prøve tingene på undervejs. Det har jeg altid gjort. Og det er nok, fordi jeg kommer i en familie, hvor min mormor var skrædder, og jeg har boet ved min mormor meget af min barndom. Og jeg har tit siddet under det der store klippebord der, og har altid skulle stå og prøve tøj på, stå helt stille med de der nåle der så stak en lidt, når man skulle have dem ud. Hvad hedder det? Så jeg har altid prøvet tingene på. Det har jeg været rigtig god til. Og så har jeg godt kunne se, at den blev måske lidt stor. Så strikker den lige lidt længere, sådan at man ligesom virker, som om det er meningen. Og der har jeg faktisk strikket mange bare med rullekant. Altså hvor man bare strikker de 3-5 første omgange. Dem har jeg bare strikket på tynde pinde, ligesom man strikker ribben. Og så er jeg gået op på en tykkere pind og strikket resten af huen. Og så ruller kanten sådan ligesom, så giver den lige sådan en lille rull. Og det ligner bare, der er sådan ligesom en lille smule vrang, der ligesom bare stikker ud. Sådan, det vil bare se sådan her ud. Altså sådan der. Og det har fungeret rigtig godt. Altså med huer, der kan det bare ikke gå helt galt. Så slå dig løs. Og bliver den for lille, jamen, så forærer man den væk til en med et mindre hoved. Der er mange, der bliver glade for sådan nogle strikkede gaver. Og så er der også mange, der ikke gør, men
Man finder hurtigt ud af, hvem man skal give dem til. Så, og sjaler, det er også en anden ting, man kan strikke uden at målstrikke fasthed, siger jeg sådan lidt farligt. Der er nogen, der vil rette mig her og skrive en lang mail til mig. Det kan du ikke sige, man ikke skal. Men det kan man godt. Jeg måler ikke så tit strikke fasthed, når jeg strikker sjaler. Jeg køber for meget garn i stedet for, og så strikker jeg bare til, at der ikke er mere garn. Og så har det den størrelse, det har. Det er ærlig snak. Så, ja. Men når jeg skal strikke en sweater, så strikker jeg mere end én strikprøve. Jeg strikker den stor, så jeg virkelig kan måle den for at være helt sikker. Og når jeg skal design, laver jeg kæmpe store strikkeprøver for at være måle flere steder og være helt sikker. Så, ja. Det her, det var den her omgang af strik og snak. Vi fortsætter den sidste fredag i januar, hvor jeg viser afslutningen på den her uge her, hvor vi altså skal til at tage ind til kronen. Så det er bare glat strik derudaf lige indtil, og ja, jeg er der ikke helt. Jeg kommer til ved den her at snyde lidt og strikke en 5 cm glat strik uden i ærmet, for at det her det ikke skal blive en meget, meget lang video, hvor jeg sidder og fortæller om, da jeg var lille og sad nede under min mormors skrædderbord, mens hun syede og sådan noget der. Selvom det også kan være hyggeligt nok. Men det kan også blive lidt langt. Så jeg stopper her, og jeg lover lige. Jeg lovede at vise, hvordan jeg trækker igennem, så jeg stopper ikke her. Jeg stopper lige om lidt, når jeg har vist, hvordan at jeg lige trækker igennem. Så jeg strikker derudad og sidder ergonomisk fantastisk. Sådan her. Og så trækker jeg. Syp. Og hvis den lige laver sådan en lille krølle her, så retter den bare lige ud og strækker til igen. Sådan der. Og så kan I se, så er jeg klar til at strikke. Og ja, jeg lavede lige sådan en lille vikling med min wire, fordi den begyndte at sno sig lidt. Så retter jeg den bare lige ud. Nogle gange lader den lige hænge, så smider jeg den. Det kan jeg lige vise her igen. Så strækker jeg ud, og så lader den lige hænge. Og så tager den op og strikker videre med den. Sådan der. Så. Yes. Om 14 dage, så ses vi til afdeling 2, eller afsnit 2, jeg ved ikke, hvorfor jeg siger afdeling. Afsnit 2 af den her strik og snak, der handler om at strikke en hue fra begyndelse til slut. Med en lille smule snyd. Vi strikkes ved, og du kan stadigvæk nå at stille spørgsmål til det her huehalløj, og så svarer jeg på dem om 14 dage. Så skriv endelig, hvis du har et spørgsmål til det med at strikke huer, nedenunder den her video. Det kan være hvad som helst, bare det handler om at strikke huer. Så still endelig dit spørgsmål. Vi ser ikke så